Jeg hedder Stine Andersen, og jeg er tilflytningskonsulent på Læsø. Og som jeg plejer at sige, jeg er øens og din tilflytningskonsulent. Jeg er med på messen i dag, fordi at, som I kan se, står her, rigtige søfolk bor på Læsø. Så vi skal se, hvad der er nogle flere søfolk går til Læsø. Og en af de rigtige søfolk, det er Brian. Som er formand for Læsø Fiskeriforening og hummerfisker og med egen kutter. Som håber på, at vi kan få noget folk til at komme til Læsø. Og fisk. Gerne børnefamilier. Lige præcis. Så bliver Stine også glad. Det gør jeg i hvert fald. Og som vi snakkede om, Brian, han mangler en medhjælper på Bettina Kruse. Og det var egentlig sådan for alvor, før vi snakkede om det her. Og hvad er forskellen ved at være fisker på Læsø frem for andre steder? Og der er det jo så, at jeg siger, at man får virkelig lov til at prøve alt det, der skal prøves ved at være fisker. Altså ikke kun at skure dækket eller rense nettene, men at være hele vejen rundt. På grund af, at vi har lidt mindre fartøj, og ikke er så mange ombord. Du bliver en del af dagligdagen og en del af familien. Og det med at være fisker, det er ikke bare et barejob på Læsø. Det er et anset arbejde. Der er man en del af lokalsamfundet, hvor man bliver værdsat. Der er ikke en eneste på Læsø, der ikke ved, hvor vigtigt et job det er i fiskerudøver. Så man er ikke bare en fisker. Man er en del af samfundet.